Are you ready for the rough hit? Hej YouTube, og velkommen til vores første squad-builder her på vores kanal. Jeg laver den inde på Foothead, som er en side, hvor du går ind og finder ud af, hvor meget spillene koster, og lave hold, og karriere, og ja. Og lad os komme i gang. I dag skal vi lave et Premier League hold til cirka omkring de 200.000. Og det bliver en 3-4-1-2 formation. Jeg synes det er en dejlig formation at spille med. Både fordi den er ret offensiv, og så synes jeg at med 4 midtbanespillere, der synes jeg at de når de her angreb, så trækker en af midtbanen godt ned og hjælper som en forsvarsspiller. Det synes jeg er rigtig dejligt. Og yes, lad os komme i gang. På mål har vi, jeg vil nok sige en af verdens bedste målmand, nemlig Peter Cech fra Chelsea. Jeg synes han er fuldstændig outstanding, god i alt, skud kunne godt være bedre. Jeg synes i hvert fald det er i virkeligheden, men yes. Så i midten har vi den store belgier, Vincent Kompany. Jeg synes han er rigtig god, god styrke, god hoved, god forsvar og god pace, så ja. Så har vi David Luiz for Chelsea også. Den store brasilianer med det flotte hår. Han kunne godt være bedre i luften, det synes jeg han er. Og hans forsvar kunne også være bedre. Og hans pace, den er rigtig god. Så yes. Så har vi Koscielny for Arsenal. Den store stopper. Jeg synes at alt det han har, det er outstanding. Hans hoved, det føles ikke som 80, det føles som 99. Og det er ligesom hans forsvar. Når han glider ned, så rører han, ja, han faktisk smadrer forsvaret. Smadrer dem, der kommer ned mod ham selvfølgelig. Så på højre midt, der har vi Luis Nani for United. Hans pace kunne godt være bedre, men hans skud og dribling er totalt sindssyg. Og så hans indlæg er, jeg elsker det. Og så er der Wilshere for Arsenal. Hans pace, dribling, skud, aflevering, forsvar, det er fantastisk. Og jeg synes også han trækker godt ned, når dem der spiller mod har angreb, så trækker han godt ned og hjælper forsvaret. Det synes jeg er rigtig godt. Og så er det Paulinho for Tottenham. Jeg synes alle hans stats, det kan vel ikke være bedre. Altså, der er ingen af hans stats der er dårlige. Hans hoved, dribling, forsvar, hurtighed, skud og aflevering, det er fantastisk helt lort. Og så er det så André Schürrle for Chelsea. Han er jerndød. Det er fuldstændig sindssygt god. Hans pace, hans skud og hans dribling og hans aflevering er fuldstændig sindssygt. Hans indlæg, de ligger altid lige som de skal. Ligesom hans pace, den er også bare lige som den skal. Så på vores offensive midt, der har vi Juan Mata for Chelsea. Han er rigtig god, og alle de stats som han har, det føles ikke som om det er sådan nogle stats. Det føles som om det er det hele er 90 eller plus over der. Og så er det så Samuel Eto'o for Chelsea. Den hurtige angriber, hentet i Marsakala. God pace, god dribling og godt skud. Det er vel det en angriber skal have. Og så er det Daniel Sturridge. Hans pace er sindssyg. Det føles som at han kan løbe for alle. Og hans dribling dejlig med 4-stjernet skills. Og hans skud kunne godt være bedre. Jeg synes det er lidt slattent og tøset når han sparker. Men ja, det var så vores 200 k's
Premier League hold. Og jeg vil lige gemme det, og så kan I lige få at se, hvad hver af spillerne koster. Vi starter nedefra med Peter Cech. Der koster... Ja, han koster 9.800, så det er vel mere... Ja. Og så er det David Luiz, der koster 15,5. Og Company, der koster 36.250. Det er en fantastisk pris for sådan en god forspiller. Så Koscielny, 1.700. Det er sindssygt pris for sådan en god forspiller der. Og så er det Nani, der koster 17k. Og Wilshere, der koster 3. Paulino, der koster 2,2. Schürrle, der koster 15.250. Og Marta, der koster 50.000. Altså, det er måske en lidt høj pris, men du får til gengæld også en rigtig stabil offensiv midtbanespiller. Så er det så Samuel Eto'o, 37.750. Det er en helt fair pris for ham. Og Storage, 6.900 er rigtig god pris for ham. Så yes. Ses YouTube, og husk at like og subscribe også. Og når vi får 10 subscribers på siden, så kommer der en lille giveaway. Ses!